roligt. Uha, det bliver en farlig bold. Helenius med højre benet. Den plejer at være sikker, den der, fra den højre skøjte. Helenius. Den afgørende pasning frem mod Sebastian Jørgensen. De scorede på sidste søndag i Silkeborg. Bojani, der er også en god spiller. Og altid har spillet på kunstgræs. Der kommer Silkeborg endnu en gang. En ny lomme findes afsluttende. Den går som ind i kassen. Wallis er det, der bringer Silkeborg i front, og han svæver forgæves derinde, Lawrence Thomas. Ja, det er sådan et stift venstreben for Wallis, altså ikke noget kønsbakke. Mål Max Brink ud på Lynge her, ind over midten til Wallis, så tager han selv. Jeg kan godt gøre det her. Ja, det dejlig flow, han har godt glid med bolden, og så det her lidt overrumplende spark med venstrebenet. Det er ikke noget kønt afviklet spark, vel, men... Det sidder altså, hvor det skal. Silkeborg og Sebastian Jørgensen med en lidt sløj tæmning. Ja, ved du hvad? Den aflevering ligger perfekt, og så er det 2-0. Det vandes igen. Indlæg Sebastian Jørgensen, og så bliver den simpelthen bare lagt ind med låget fra Nikolaj Wallis. Typisk, og det er typisk Sebastian Jørgensen også, fordi han har, jeg tror, det er Klynge, der kommer i overlap. Vi ser ham her, Sebastian Jørgensen, lidt dårlig første brøring tilbage i banen, men der er ingen pres på ham, og her kan han spille overlappet. Og så chipper han over til Wallis, der hætter en flot bue ind over Lawrence Thomas, men han får også al den tid i verden til at hætte den ind over Lawrence Thomas. Men det er meget, meget veludført, både for Jørgensen og Wallis. Og en gameplan fra Michael Bohr. Spiller Sebastian Jørgensen til Elinius. Får vi så højre benet at se? Det gør vi! Der er en heldig Thomas. Thomas. En pindig til Dalhente uden kvalitet. Ja, altså. Så får vi Helenius. Og han venter på assistance fra Sebastian Jørgensen. Det er 2-2. Så kommer Sebastian Jørgensen. Vil gerne ind til venstre. Helenius! Bang! 3-0 Silkeborg. Og kontra kniven, den flænser. Sønderjyske. Ja, det er også dårligt forspil, og det filter kan vi godt sætte på, men vi kan også bare tillade os at nyde. Her kunne han jo godt have forsøgt at gå direkte, men venter lige, ser så, okay, her kommer Sebastian Jørgensen. Altså, for det første dårlige returløb af Sønderjyske kommer ikke med ned her, og det havner i en 4-2-3 oversat situation, og det giver Helenius en ny sparkemulighed. Den her gang kigger Brasilien altså ikke. Sønderjyske med trippel udskiftning. Det er der ikke noget at sige til. De er regulært til grin. Klynge til Carstensen. Indlæg mod Helenius. Der var den der! Hovedstødet! Det er nemt, ikke? Det er så nemt nu. De kollapsede Sønderjyske, og fjerde gang i sæsonen, at Silkeborg scorer 4 mål i en kamp. På boldholder Carstensen her af al den tid i verden. Og chipper den ind over Gartmann og et nemt scoring. Han er også dygtig til at løbe i ryggen her, Helenius. Og det ser ikke så elegant ud, når han hætter, men han kan godt hætte, og han har scoret en del af de her, hvor han ligesom bare sådan støder den ud til en af stolperne. Jeppe Simonsen hjemme i duel med Carstensen. Klynge. Fikst, han får lige skrabet bold til sig. Ej, der stopper det altså. Det er Wallis, og det er hat-trick. Hallo, 5-0 Silkeborg sig foran Ciampa. Ja. En Silkeborgs forspring op på tavlen. Der var altså lige ved at lave en fejl, Carstensen. Tingstedt, der har været skadet på det seneste. Men nu er vi gør igen. Og chancen der, det giver en mulighed, og det er tennis-cifre. Det er som en den nye unge mand, der kommer ind. Frederik Carstensen og scorer i sin Superliga-debut. Ja, Silkeborg vil gentage sidste sæsonstart over. Og på en dårlig sæsonstart, så er hans navn selvfølgelig også på bordet nu. Det er der ingen tvivl om, Lawrence Thomas. Ja, lige tabte i Odense, der holdt hun til synligheden fest med ham her, transfergurun Fabrizio Romano, som hun lagde op på sociale medier.